Hej og velkommen til min lille kemifilm om fyrværkeri. Vi starter med at se på en rakets opbygning. Den består af en styrepind, en beskyttelseskappe, en lunte, en dyse, en sjæl, en mellem- og springsats og så stjerner. Styrepinden det er en pind, der sidder på siden af raketten, der bliver brugt til at stabilisere den, sørge for at den ikke vælter, når man fyrer den afsted. Beskyttelseskappen den bliver brugt til at beskytte lunten, og lunten selv, den er den, der bliver brugt til at antænde raketten. Bliver også brugt som en forsinkelse, sådan at når man sætter ild til den, så går der lige lidt tid før at gnisterne de når op til krudtet. Dysens formål det er at lave det mindst mulige hul i raketten. Den dækker enden til, så der kun er et lille bitte hul, og det vil sige, at når alle gasserne skal ud af raketten, så er der kæmpe overtryk, for de kan ikke komme ud særlig hurtigt, og det hjælper med at skubbe raketten opad. Sjælen det er et eller hulrum inde i raketten, hvor gnisterne fra lunten de kan nå op til drivsatsen, som er en masse sammenmast krudt, der danner en hel masse gas og en masse overtryk. Og det er når der bliver sat ild til krudtet, eller drivsatsen, at raketten den ryger op i luften. Mellemsatsen den bliver brugt som en forsinkelse igen, så det lige tager noget tid for gnisterne at brænde igennem mellemsatsen, før de når til springsatsen. Når de gør det, så springer raketten i luften, og så ryger flammerne op til stjernerne øverst i raketten, som er en masse metalpulver. Og når de brænder eller springer, så giver det raketten dens flotte farver. Nedenunder så kan vi kigge på de her billeder, og det man kan se på billederne, det er en masse metalpulver, der bliver afbrændt. Der er calcium, kobber, natrium, kalium og lithium. Og de giver jo forskellige farver, og det er fordi, at når man afbrænder de her stoffer, så energien det får simpelthen elektronerne til at hoppe ud i ydre elektronskaller. De hopper længere ud, og så når de skal hoppe ind til deres oprindelige skal igen, så udgiver de en masse energi, som vi så kan se som lys, og mængden af energi det bestemmer bølgelængden i lyset og dermed lysets farve. Det der giver raketterne deres fine funker og gnister, det er metalpulver, der bliver afbrændt. Man kan se eksempler på det på billederne her ovenover, men vi har også arbejdet med jernpulver, der giver orange gnister, og magnesiumpulver, der giver sølv eller hvide gnister. Hernede der er en afbrænding af krudt, hvor der sker nogle kemiske reaktioner, og der bliver spurgt, hvad for nogle ionforbindelser der er blandt produkterne, og det er kaliumkarbonat og kaliumsulfid, som er markeret med gult her. Det er ionforbindelser, fordi at de består af både metaller og ikke-metaller. Kalium er et metal, men karbonat og sulfid er begge ikke-metaller. Svovlet i den her reaktion det bliver reduceret, fordi svovlet gerne vil optage 2 elektroner for at opfylde oktatreglen, og det gør den ved at gå sammen med 2 K+ ioner. Det der så sker, det er, at svovlen den modtager 2 elektroner fra de 2 K+ ioner. Vi skal forklare også, hvordan man kan påvise karbonat og sulfid ved fældningsreaktioner. Og det gjorde vi ved at mixe en opløsning af karbonat og sulfid med en opløsning, der indeholdte sølv og magnesium. Og så vil vi se, om der blev dannet bundfald af produkterne af karbonat og sulfid, der har reageret med sølv og magnesiumet. Man kan også kigge på farven, som bundfaldet har, for at finde ud af, hvad for et stof, eller hvad for nogle stoffer det er, der har reageret. Vi fandt så ud af, at sølv, hvis det går sammen med karbonat, så danner det et hvidt bundfald, som gør væsken uklar. Til sidst så skal vi også forklare, hvordan vi kan påvise karbonat og sulfid i den slagge, der var tilbage efter vi havde afbrændt vores krudt. Vi beviste karbonat i slaggen ved at blande det med en opløsning af sølvnitrat. Resultatet det var den samme hvide bundfald, da vi blandede sølv med karbonat, så derfor må vi konkludere, at der også er karbonat til stede i slaggen.
Vi nåede ikke at blive helt færdige med forsøget, så vi nåede ikke at påbevise sulfid, men det var så langt, som vi nåede.